Nej, jeg vil sige, da Søren og jeg læste sammen, der var det mere en hyggeklub. Og hvis Søren han var på studiet, så var det fordi, han har kørt forkert, for ellers var han ude at windsurfe og lave alle mulige andre ting. Skal man have et møde med Søren, og man er klar med en kop kaffe, så kan man lige så godt indledningsvis sætte kaffen på termokanden, frem for at have den stående åben i en kop. Ikke? Fordi Søren han har altid de her 5-10 minutters delay. Søren han er pisseirriterende, men han sætter en ære i at komme for sent. Altså hvis han holdt udenfor til tiden, så vil han bevidst sidde og trænere indtil der er gået et kvarter. Søren har det med, at når han kaster sin kærlighed på en, han synes er okay, så får man lige sådan en sheriffstjerne, og så render man jo rundt med blå barber. I nogle uger efter, så kan man jo så spotte hinanden i svømmehallen og sige, hvad fanden, du kender også Søren. Men det virker som om, han er blevet mere blufærdig, fordi han gør det ikke pigerne mere. Der, hvor jeg lærte Søren at kende, det var også, hvor jeg lærte Geo at kende. Det var dengang, de havde sådan en lille Donald Duck-forretning, hvor der var 10 mand ansat og 10 maskiner, og moren hun sad hjemme ved spisebordet og tog imod ordre og fik så en god smøg en gang imellem. Og når man lavede en deal med Geo Tjerning, så blev det jo så skrevet ned på kagepapir med nogle juletræer, og så var det en ordre, og så var vi på plads, og så gik vi ellers i gang. Dengang han kom tilbage i 97, der var de jo en lille bitte virksomhed med ganske få mand og få maskiner. Men nu er de jo en kæmpe virksomhed med en flot grøn profil, bæredygtig profil. Jamen, når Geo han kom ud på pladserne i sin gamle amerikanerbil, som fyldt op med alt muligt skrammel og lort. Jeg har aldrig set så meget ting inde i en bil før. Så legnede han en grill op, havde lige været slagteren, købte nogle bøffer, og så gik han i gang med at stå og grille over det ene hjørne, og den spiste vi bare med fingrene, så vi stod og legede vikinger der sammen med Geo. Det var skide hyggeligt. Jeg har været kunde i Tjerning i 25 år, og det har jeg af den simple grund, at Tjerning det er en virksomhed, der har 3 gear. Første gear, det er ordentlighed, det er faglighed og det er høj service. Og det er noget, I viser i handling hver eneste dag. Andet gear, det er her, hvor I begynder at skille jer ud. Det er noget med en høj moral, det er gode værdier. Det er der mange virksomheder, der har. Men hos jer, der er det noget, der også afspejler sig, selv når tingene de bliver svære, og det betyder noget på bundlinjen. Men det er tredje gear, hvor I adskiller jer markant fra andre virksomheder. Jeg kender faktisk ikke andre, der har et tredje gear. Det er det der overskud, når tingene er rigtig svære, når alting driller. Geo han havde sit eget valgsprog, der hed Keep Smiling. Og dig, Søren, du har ligesom taget det til dig på en anden måde. Og du kan finde på midt i en forhandling og sige, nu skal vi ikke glemme hyggen. Og det tænker jeg, at dagen i dag, det er det bedste eksempel på. Så Claus, Søren og resten af Tjerning, stort tillykke med de første 50 år. Det er fandme godt gået. Vi har jo kæmpe mange medarbejdere, som der indeholder et kæmpe potentiale, og det skal udvikles, og det synes jeg, at Søren har været god til at se i dem. Det er en super drivkraft der også. Den der evne til at se ind i fremtiden, hvor vi har en fantastisk styrmand i Søren, der ser nogle nye ting. Altså det er fedt. Det er ikke en rejse, vi har været på, det er en ekspedition. Før i tiden, når man kørte tur med Søren og kørte ind i en rundkørsel, så anede vi jo ikke, hvad vej vi kørte ud, fordi alle veje er lige spændende. Selvom vi har en plan om, vi skal tage højre her første gang, så kunne det godt være tredje vej til venstre. Det kendetegner nok Søren. Han tænker på sine medarbejdere, han tænker på sine medmennesker. Han ved godt, der også er en bundlinje og et regneark, som skal passe, men det er hans medmennesker og hans ansatte, han tænker på som det første. Der er ikke ret langt fra minimand til top. Har jeg en idé, så præsenterer jeg min idé, og så går der ikke ret lang tid. Så har vi mulighed for at gøre noget fedt. Jeg synes bare, det er skide fedt at være ansat i et så godt firma, som kan holde 50 års jubilæum. Det er ikke mange firmaer, der holder så lang tid. Det synes jeg er sejt godt. Og jeg har altid sagt, at jeg er i Danmarks bedste nedrivningsvirksomhed. Og det mener jeg til dato. Vi gør tingene rigtigt, og det kan jeg med stolthed sige, at det betyder meget, også for vores kunder, at de kan se, at Tjerning, de gør sgu tingene rigtigt. Genbrug er vi blevet gode til, ikke? Genbrug og alt det der. Selvfølgelig er det lidt mere besværligt. Det er jo sjovt at få lov at ødelægge det hele, men vi må gemme det. Søren har altid gjort nogle skæve ting, hvor vi andre har tænkt, nu er det sgu da lige før filmen den knækker for ham. Men så har det vist sig 1, 2 eller 3 år, så var det samfundsdagsordenen, som Søren havde set før os andre. Det er Sørens oprigtighed, det er den måde, han arbejder på. Altså hans inderlige ønske om at løse opgaven, men det er sådan set måske også det, som måske får en afsmittende effekt i hele hans organisation. Altså folk,
de ser mulighederne, og de ser dem, at de kommer indledningsvis fra Søren, og han evner at få dem ud i organisationen. Altså, Søren har ikke fokus på den sidste tjente krone. Søren har fokus på at have et godt sammenhold med de mennesker, han holder af. Hvis Tjerning havde en superkraft, så ville superkraften være at få noget svært til at se nemt ud. Jeg tror, at superkraften er at have nogle klare holdninger til det, man har mellem hænderne. Og så også, jeg vil sige, superkraften er også, at man går den ekstra mil. Superkraft, det er respekten omkring det, vi laver. Vores engagement i, at tingene bliver gjort rigtigt, og vi kan få tingene til at ske hurtigt. Jeg tror, at Tjernings superkraft i bund og grund, det er nok summen af alle de medarbejdere. En kraft alene kan ikke gøre det, men medarbejderne tilsammen udgør en kerne af superpower. Men Søren har et andet gear, end Geo havde, og ligesom har bragt virksomheden fra et level til et nyt. Og det har han gjort af flere gange, synes jeg. Da Søren startede firmaet for nu 27 år siden, der var de 12 mennesker. Og nu er vi altså over 500. Det er sindssygt sejt gået, og det er så fedt at være med på den rejse. Søren vil gerne være frontløber. Han vil gerne være først. Han vil gerne være bedst på den grønne udvikling, på arbejdsmiljø. Og det er rigtig fedt at være, og ikke bare skulle gøre, hvad man gjorde i går. Et grønt, frisk pust, som kommer ned fra Hedehusene, og hvor man også ligesom kan være med til at støve lidt af i en måske ældre, konservativ entreprenørbranche. Har vi sådan et ordsprog, vi går i byen sammen, og vi går hjem sammen og laver en entreprise, og det betyder, at på en god måde, hvor alle parter tjener penge. Når vi laver en aftale, så skal vi ikke sidde og diskutere alle mulige småting eller noget andet. Det er implicit i den aftale, der er lavet, og vi har aldrig lavet en kontrakt med hinanden. Så laver vi entreprisen sammen, og så kører vi. Jeg ser jo Søren, jeg ved ikke om det er for meget at sige, at han har sådan en meget holistisk tilgang til tingene. Og ikke, han er en eventyr, og ikke, at han passer på sig selv, han passer på andre. Han går op i bund og grund og passe på miljøet. Ikke? Og det er ikke dermed sagt, at andre entreprenører ikke gør det, men når man er i nedrivningsbranchen, så er det måske en anderledes tilgang at have til tingene. Jeg tænker på, hvis Tjerning havde en superkraft, så den tror jeg, de har inden for en 10 år, så de vinduer, de har pillet ud for os her, der har de en platform, hvor vi sikrer, at en ret stor procentdel af det bliver genbrugt mere end i dag, fordi det har verden og vores efterkommere virkelig behov for. Kære Søren, kære G. Tjerning, stort tillykke med jubilæet. Det er fandme godt gået, og der venter jeg en stor fremtid. Så held og lykke. Okay. Jeg tænker også sådan en aften som i aften, 50 års jubilæum, du har været med siden 93. Er du ikke enormt stolt over at være en del af den her virksomhed? Jeg er pissestolt og rørt. Jo, jeg er utrolig stolt. Tjerning er også et firma, jeg er mega stolt over, og jeg er mega stolt over, at vi kan holde et 50-års jubilæum på det her niveau. Altså, det er jo fuldkommen fantastisk rejse, vi har været igennem i de 50 år. Tjernings superkraft er en virkelyst. Det er, at vi har lyst til at producere noget, vi har lyst til at lave et godt stykke arbejde. Og det er jo selvfølgelig baseret på en hel masse dygtige medarbejdere, som går på arbejde hver eneste dag for at levere det bedste, de kan, og yde en sublim service til vores loyale kunder, som vi er meget, meget taknemmelige for har været med på rejsen i de 50 år.